et uoverskueligt system fører til misbrug og gebyrer, og det er ustabilt. Man har fået sneget mange gebyrer ind i den digitale verden, som vi ikke skal betale, når vi bruger kontanter. Men fordi de er digitale, sætter det sig ikke rigtigt i vores bevidsthed. Vi er blevet narret til at tro, at vi skal betale for at bruge penge. Når jeg bruger kontanter, er der ikke nogen, som tjener på, at mine penge skifter hænder. Det drejer sig fuldt ud om at betale for en fysisk vare. Hvis jeg bruger 30 kroner på at købe is, får jeg for 30 kroner is. Men mange vil gerne kapitalisere på vores forbrug og transaktioner. Bankerne og staten vil gerne have en lille bid, hver gang vi bruger penge, helt uden at yde os noget som helst. De vil have monopol på at bruge penge. Der er allerede mange ting i vores samfund, som vi ikke kan betale kontant. El, vand, gas, varme, kronprinsesse Marys bro, ting over 50.000 kroner, regninger over 8.000 kroner, skattevæsenet, ejendomsskat og husleje. Snart heller ikke offentlig transport. Vi kan ikke mere betale kontant for parkering, og vi kan ikke slippe for at betale gebyr for at bruge en app på vores telefon, når vi parkerer. Vi kan faktisk ikke parkere vores bil lovligt uden at have en smartphone. Det samme gør sig gældende, når vi bruger vores penge via dankortet, MobilePay og andre ydelser gennem banken, som vi så fint før selv kunne varetage med kontanter. Men også her vil bankerne og staten have en del af vores penge. Er det rimeligt, at alle skal investere i wifi, computer, smartphone, tablet, for at kunne se, hvor mange penge vi har? Vi har et samfund, som er så overbeskattet, at selve varen udgør en minimal del af det køb, vi laver, og størstedelen af et køb er afgifter, gebyrer og skatter til bankerne og staten. Vi vil gerne tilbage til, at når man køber en is, så betaler man kun for en is. Et barn kan ikke længere stå i en isbutik og træne sin selvstændighed ved at tælle sine egne penge sammen for at se, om de har råd til selv at købe en is. I England gik Visa ned i 24 timer, og der var det kun kontanter, som virkede. Nettet er meget skrøbeligt for angreb og fejl. Det virker ikke, hvis der er strømafbrydelse. Det virker ikke ved naturkatastrofer. Som udgangspunkt er der så mange faktorer, som skal virke, for at man kan købe digitalt. Sådan er det ikke med kontanter. De kommer ofte til at stå i den situation, at nettet er nede, og så har vi ikke adgang til vores penge, og kan for eksempel ikke købe livsnødvendige ting som mad og drikke. Der er forskellige firmaer, som prøver at udvikle produkter, som de kan tjene på ved afskaffelse af kontanter. Der er penge i vores adgang til vores egne penge. Det kræver et meget stabilt samfund med stor tillid til bankerne og staten, for at digitale penge skal fungere. Jeg giver nu ordet videre til Martha Skov.